Og så er uddannelsen i gang, og så starter vi på modul 2. Og her skal vi have det første dyk ned i det varme vand. På det andet modul er vi ligesom inde og besøge det tidligste. Den tidligste bevægelse, som vi kropsligt kan komme i nærheden af. Den bevægelse, hvor fars sædcelle bevæger sig hen til mors æg og skaber dig. Den bevægelse, der ligger inde i mors mave, der hvor du bevæger dig. Den bevægelse, der sker, når du skal fødes, gennem hele fødselskanalen. Den bevægelse tager vi med i det varme vand, tager vi med ind i bevægelseslokalet, og så dykker vi ned i den første bevægelse. Til andet modul har man en hjemmeopgave. Man skal simpelthen have hentet al den information ind, man kan omkring sin egen fødsel. Man skal have hentet ind, hvad der skete i min familie, mens jeg var inde i mors mave. Hvad der skete i samtiden, mens jeg var inde i mors mave. Så vi starter derfra, hvor vi alle sammen kommer. Mors mave. På andet modul.